Kender du den her? Og det her? Ja, så har du ikke prøvet den her. Nu er den her. Det nye ergonomiske vidunder OneLeg. OneLeg er en skammel, som til forskel fra en helt almindelig firebenet skammel, jo giver en fleksibilitet. Du kan dreje rundt på den, og på den måde undgår du det vrid i ryggen, som ellers giver belastninger og ikke er godt for ryggen. Nu er det slut med ømme muskler, dårlige knæ og overbelastning i ryggen. Drop knæpuden, når du laver opgaver i lave højder. OneLeg giver dig en maksimal arbejdsradius, og du undgår akavet og monotone arbejdsstillinger. OneLeg giver også mulighed for, at du faktisk får styrket nogle stabiliserende ryg- og mavemuskler. Den giver en dynamisk sidestilling, og det kan jeg som fysioterapeut i hvert fald sige er rigtig vigtigt, at man rent faktisk har mulighed for at ændre på sin arbejdsstilling. Den buede fod er skånsom mod underlaget og synker ikke ned i jorden som en almindelig skammel eller havestol. Du kan bruge OneLeg på såvel plant som skråt terræn, indendørs og udendørs. Nu fås også smarte silikonskridsikringer, så glatte gulve er intet problem. OneLeg er din nye etbenede ven, der giver dig gode arbejdsforhold i haven, i drivhuset, på græsset, på fliserne, ved sofabordet, ved pejsen, når du skal male eller vaske din bil. OneLeg har jo rigtig mange anvendelsesmuligheder, både inde og ude. Udenfor har den jo primært sit brug til havearbejde, men indenfor er der også rigtig mange anvendelsesmuligheder. Jeg kunne forestille mig, at OneLeg, man bruger det for eksempel at sidde og se lidt fjernsyn på. Så sidder man også lidt dynamisk, man sidder ikke stille, og kroppen har godt af det. Blodgennemstrømningen bliver god. Det er godt for hele kroppen at bevæge sig lidt. OneLeg følger din krops bevægelser, og den er skabt til at vippe og rotere med den unikke runde fod. Dette giver dig maksimal arbejdsradius, og du undgår låste arbejdsstillinger. OneLeg gør det nemt og sjovt at udføre alle mulige opgaver i gulv- og jordhøjde. OneLeg kan jo bruges af både børn og voksne. Jeg har selv børn derhjemme, og de sidder rigtig tit på det. Både når de tegner, når de spiller spil, når de ser fjernsyn. De er glade for det. Børn har jo den naturlige frihed og bevægeglæde, som voksne mangler lidt. De ved intuitivt, hvad der er godt for dem, og det skal vi prøve at få overført til voksne også. OneLeg er fremstillet i slagfast UV-sikkert plastmateriale. OneLeg vejer godt 1 kilo, er 32 cm høj og har et behageligt sæde på 26 cm i diameter. Den tåler alt slags vejr og kan sagtens stå ude hele året. OneLeg er praktisk og super nem at rengøre. OneLeg fås i mange forskellige farver, og det lækre design gør den dekorativ. De smarte skridsikringer, som er super nemme at påsætte, gør din OneLeg ekstra unik. Du kan nu, som noget helt specielt, også få smarte designerpuder, som gør din OneLeg helt unik. Prøv OneLeg og mærk en forskel.